Jeg har brugt briller i de sidste 15 år formodentlig. Og jeg startede med at have bare sådan nogle apotekerbriller, som jeg tog af og på, når jeg nu skulle jeg se noget tydeligt, for jeg er designer, og derfor er man nødt til at kunne se ordentligt. Og så efterhånden, så er det jo desværre blevet sådan, at jeg er nødt til at have dem på hele tiden, og det har jeg bare vendt mig til. Det er, som det skal være nu. Ja, og det er det der med, det kan tage rigtig lang tid at vende sig til, når man ikke har haft det, og prøve at kæmpe imod og sige, det er ikke nødvendigt det her. Men jeg var meget heldigere, eller uheldigere, fordi jeg har gået eller kravlet med briller, siden jeg var 8 måneder gammel. Så det var egentlig ikke noget, jeg selv skulle finde ud af. Det var der nogen, der fandt ud af for mig.